Som civilingeniør i energisystemer gør du en forskel. Du skaber ny udvikling og bliver bindeledet i den grønne omstilling. Ikke fordi det er sejt at have på dit CV, men fordi det er nødvendigt for verden. Det handler om at tænke energisystemerne på en ny måde. At finde bæredygtige løsninger, når vi omstiller til et fossilfrit energisystem. Og at tænke på økonomien, lovgivningen, digitale teknologier og energiteknologier som sammenhængende kræfter. Det er dem, du får til at spille sammen i en symfoni af fjernvarme, energilæring, vindmøller, solceller, varmepumper, eldistribution, power to x og biogas til et samlet, intelligent og fossilfrit energisystem. Det er med dig, verden skal vendes og klimakrisen løses.